Folk siger, at vores myter og sagn er usande, og de bare er historier. Efter at Ragnar Lodbro blev dræbt af kong Arla fra Nordkumbia. Jeg gik på min egen rejse til selvopdagelse og kæmpede for mange monstre og mærkelige væsener. Det hele førte til Ragnarok. Don't forget to subscribe to my channel, okay? Otherwise I'll cleave your head off. I will cut you in two. Before I get distracted, don't forget the playlist, eh?